Så har kongen jo laks på. Den fik jeg ikke lige, den der med. Kan du ikke lige gøre den igen? Den er pænt stor. Ej, lad den bare arbejde lidt. Det er godt, Niels Jørgen. Du er vores forbillede. Skal vi lige have net for en sikkerheds skyld? Ja. Den er for sødt. Ja, det er den ikke. Og det er i hvert fald. Ja, det er. Bare tag gassen, når du kommer ind her. Så her er større gassen. Nej, det er fint. Kan den blive længere til gassen? Det er fint. Det er bimler, det er bamler. Den er levende. Og nu snor den sig. Det er ikke godt det der. Nu skal du være sikker. Nej, ikke med. Og så langt op med, drenge. Den er spændende ret med langt op. 30 meter bund og 30 meter låg. Så kan I fast og komme ind og af den store laksmutter. Så er der bare i gang på mandag, ikke om? Sådan Jebsen, for helvede, mand. Den er sgu langt, den her. Ja, Tillykke med den, Jebsen. For helvede, den er godt. Der er en mav. Vi fandme snart åbne den. Det er løgn. 76. 76. Ja, det går godt. Du måler. Du kender den ind. Det må vi godt, ikke? Jo. Den kan godt kende 76. Tillykke. Jo, vi er sikker på, at det er et laks. Ja, fandme. Ja, det er laks det der. Det var sgu da godt. Nå, Jebsen, vi skal have den gik i en taske. Ja, lige inden vi slår det ihjel. Jeg har en tordenslægger i rygsæk. Hansen, du bare tager tordenslægger op i tasken. Gå hen i tasken. Bare i den store lomme. Så slank jeg bare lige op. Ja, så lige den op der, så... Nu kan vi lige så godt få en indviet. Krav, god dag, Arne. Laks på 76, snævemo. Ja, det er ikke mig, det er Niels Jørgen Jebsen, men han har ikke tid, for han fejrer det endnu. Snævm på 76. Der er ikke flere. Ja, hvor nummer har du, Niels Jørgen? Nej, min punkt ligger oppe i... Det ligger oppe i bilen. Nej, jeg har en kort her. Vent lidt. Det er kraftigt, så må vi det hele. Vent lidt. Ja, nej, bare glem det, han finder dig. Det er Niels Jørgen Jebsen. Godt, Jebsen. Vi skal have en Det var ikke længe. Det er ikke alt ud nu, Jebsen. Det er jo godt, Arne. Ja, her.